Man har netop kunnet læse i Aarhus Stifttidende. Radioaktiv bombe under Aarhus. Ny måling konstaterer for meget radon i 832 ud af 1825 målte huse i Aarhus Kommune. Ekspert anbefaler, at alle husejere i kommunen skal have foretaget en radon-test. Radon er blandt andet den usynlige årsag til lungekræft. Det er godt nok mange, når man har, at det er næsten knap halvdelen, som giver et udslag på, at der er for meget radon. Og hvad så med de offentlige bygninger? Der har man lavet stikprøver i Aarhus for 21 bygninger ud af 1200 bygninger. Ja, det lyder jo åbenbart umiddelbart som forholdsvis lavt. Det er afhængigt af de jordbundsforhold og andet, og Aarhus Kommune er en bred geografisk kommune, og der er vi jo nødt til at spørge fagfolkene, om de tænker, at når de nye tal viser, at knap halvdelen er målt med et for højt radonantal, er 21 så nok. Så det er jo noget af det, vi bliver nødt til at få kigget på. Hvordan påvirker radon egentlig vores lunger? Ja, radon det er en gas, som kommer fra undergrunden. Den kommer faktisk med det materiale, som bliver aflejret ved sidste istid. Så det er noget, der ligger i jorden, som vi har fået fra det svenske grundfjeld. Og det er en radioaktiv gas, som stiger op fra undergrunden. Det begynder at påvirke lungerne, for det, der sker, det er, at radon det kommer med partiklerne fra luften ned i lungerne, ned i luftvejene, kommer ind igennem svælget og munden og går ned igennem luftrøret og fordeles i lungerne. Radon i sig selv giver anledning til lungcancer hos folk, som ikke ryger. Men fordi folk, som ryger, har en meget højere hyppighed, så er den største andel af dem, som bliver syge på grund af radon, også rygere. Altså, radon er jo, oplever jeg som en af de der nye ting, der er kommet. Der har jo været noget løbende, så er der et eller andet, der popper op. Der har jo været, jeg behøver ikke nævne dem, asbest, PCB, og nu er det radon, der som ligesom fylder. Men vi skal tage det alvorligt. Aarhus Kommune har nævnt, at radon er poppet op på samme måde som asbest og forskellige andre ting igennem tiderne. Asbest, det var vel en alvorlig sag i Aarhus, var det ikke det? Asbest har været meget alvorligt, siden man fandt ud af, at det kunne give cancer. Så har man ændret hele Danmarks byggereglement, og man har også ændret den tilgang, man har som byggemateriale. Også den dag i dag, der er det sådan, at når vi på vores genbrugsstationer får asbest ind, så skal det behandles på en helt særlig måde. Og man skal stadigvæk være enormt opmærksom på, at hvis en asbestplade er knækket, at så skal man behandle det på en særlig måde. Så det her med, at man sammenligner radon med asbest, så er det et sted, hvor man bør være bekymret. Hvad siger de byggesagkyndige om radonstråling? Det er jo lidt lakonisk, at der bliver sagt, at hvis man har et for højt radonniveau, så kan man bare åbne vinduerne og så lufte ud, og så er det problem løst. Hvorfor er radon så farligt? Det virker jo ikke rigtig sammenhængende. Når man bygger nyt, så er der en masse foranstaltninger, man skal gøre for at sikre imod radon. Og princippet er det samme, man skal gøre med sit ældre hus. I 1998, hvor man ændrede selve reglerne for, hvordan man byggede, der vidste man jo, at radon var et problem. Hele den historik bagud i tiden, den har jeg ikke noget kendskab til. Syddjurs Kommune valgte at måle samtlige kommunale bygninger efter modtagelse af brevet fra Bygningsministeriet i 2012. Efter målingerne fandt man så en skole med en meget høj radonmåling. Der var radonalarm herude ved os, og det er jo selvfølgelig fordi vi offentliggjorde de her resultater. Der må vi så sige, der havde vi så en skole, der hed Rosmos Skole, hvor den bongede helt ud, og der var vi så klar over, at her skal ske noget med det samme. Der var vi langt over. Så en skole på 5.000 kvadratmeter koster cirka 1 million at få radon sikret. Ja, vi har noget vejledende, ja. Nogle elektroniske udstyr, der kan give en vejledning. Det kan ikke blive helt korrekt, men vi kan. Og det viser altså, at der er store forbedringer herude, og vi har en forventning til, at vi er nede under. Det er, vi laver en stikprøvekontrol, hvor vi har altså, den kategori af bygninger, hvor det er særligt vigtigt. Altså, det spiller en rolle, om det er et sted, hvor de samme mennesker er i nogle timer hver dag, eller man har langtidsophold over lang tid, for det er der, at påvirkningen, sådan som jeg forstår problematikken, kan være et risikomoment. Hvor mange bygninger, der er lavet stikprøvekontrol på indtil videre? Det har jeg ikke tal på aktuelt. Vi har fået oplyst, at Aarhus Kommune kun har lavet testmålinger for radon i 21 bygninger ejendomme, ud af i alt 1200 bygninger ejendomme under Aarhus Kommunes drift. Åbenbart mener Aarhus Kommune, at det ikke er nødvendigt med flere end 21 målinger for at tilgodese Byggestyrelsens skærpede anbefalinger om radon.